Ja, ler. Altså, min fascination af ler, det er så utrolig formbart. Hvis jeg putter mine hænder uden på det ene. Et lille bitte tryk på sådan en lerting, der drejer rundt, det ændrer jo det fuldstændig. Hvis du sidder ved drejeskiven, skal du opnå et eller andet tryk, som er sådan lidt magisk, tror jeg. Prøv igen. Det er et tryk, hvor du både bestemmer over leret, men hvor du også føjer dig lidt. Du skal både ligesom forstå og mærke, men du skal altså også være den, der styrer og træder i karakter. Men hvis du trykker bare en lille smule for hårdt, så går det jo galt. Det er jo egentlig en sjov egenskab. Jeg har tit lyst til at fortælle mine elever, at de skal lege lidt mere med det. Du har sådan en stor flade. Ja. Når man vælger keramik, så vælger man måske også det der ønske om, at man gerne vil have lavet en dejlig skål og en kop, man er glad for, eller en, man kan give julegave eller sådan noget. Og det synes jeg er selvfølgelig en vigtig del af det. Men jeg synes også, det er vigtigt, at man kommer derhen, hvor det bliver sjovt, og hvor man eksperimenterer rigtig meget. Fordi det er der, man flytter sig selv også. Hvis man ligesom har besluttet sig for, hvad man kan lide, og hvordan det skal være, så åbner man ikke verden. Så stiger man ikke ud nogle andre steder, eller går hen ad en dør, man ikke troede, man ville gå ind ad. Det at øve sig i ting, det er jo lidt ligesom at stoppe tiden. Altså, man siger, nu skal jeg bare øve mig i det her. Og jeg må ikke tænke på, hvad det bliver til. Og det allerbedste vil være, hvis man satte sig ned ved drejeskiven og tænkte, først så skal jeg lære at centrere, og så ser vi, hvor langt jeg kommer. Ej, mega fed. Ej, hvor er den flot. Den er sådan helt skinnet. Ej, fed billeder.